Vi har lavet et bevis for udledningen af formlen for beregninger af løsninger til en andengradsligning. Og vi har startet med at have et andengradspolynomie, som vi kan se her, ax i anden plus bx plus c lige med 0. Så ganger vi med 4a, så den kommer til at hedde 4a i anden gange x i anden plus 4abx plus 4ac lige med 0. Derefter så indsætter vi i næste led b i anden minus 4ac på hver side af lig med. For det gør, at 4ac vil gå ud med hinanden. Så bruger vi en kvadratsætning, som hedder a plus b i anden lige med a i anden plus 2ab plus b i anden. I næste led så indsætter vi alle ledene i en kvadratrod, og derefter så isolerer vi x ved at sige minus b og dividere med 2a. Og så indsætter vi værdien d i stedet for b i anden minus 4ac, og så har vi til sidst et udtryk for x.